Ja, ikke? Det gør vi. Det gør vi nu. Ha' det godt. Hej. Jeg fik en sms forleden dag. SMS'en, jeg fik, den ser sådan her ud. Søren har jeg fået den af. Søren er Søren Rasted. Og Søren, han har haft succes med at lave det her fuldkommen vanvittige podcast-eventyr, hvor han inviterer nogle venner fra branchen til at komme ind en aften og få en lille spids, og så læser man højt af gamle historier fra De Grå Sider-rapport. Det er blevet et stort hit, og nu er han ved at lave sådan nogle live, og så har han inviteret mig. Så det er det, vi skal i dag. Vi skal til København, vi skal til Bremen Teater, og som han skrev i sms'en, der er udsolgt, og der er honorar. What's not to love? Giv en gas, Madsen. Så er vi landet foran Bremen Teater. Der står Den Grå Side op. Nu skal vi ind og lave en liveoptagelse med Søren Rasted og med Viggo Øgendahl, med Lars Hjortshøj og en special guest fra TV-avisen. Gamle historier fra De Grå Sider rapport, som de har læst højt af voksne mænd, som synes, de er helt vildt sjove. Og det er der en masse mennesker, der kan billet til så mange, at der er helt fyldt i Bremen. Det er det, der foregår. Madsen, bliver det lige sådan roligt? Nej, fordi Rosi var ikke pjattet. Altså, Rosi kan være alvor. Det her er pjat. Der er fandme forskel. Nu er jeg ikke så god med humor, men... Og kilder, det er jo også mange gange igennem, og det er sjovt, når man har folk inde, som er under 30, så ved de simpelthen ikke, man kilder. Jeg kommer altid ind, når man tager spidlen, og det tænker jeg, Mikkel eller Lars skal have. Jeg tror, Lars skal have den. Den hedder Hunden Bjørn. Hey, man er den bedste opgæst. Der er én ting, jeg bliver nødt til at lige have på kamera, så hvor fanden kom du på det? Hvor kom idéen fra? Det startede med at være sådan noget, vi læste op for hinanden i Heim og Musikbussen. Så når vi var ude at spille, eller skulle ud at spille, så læste vi det op. Det var sådan, det startede. Og så når vi sad, det var 5-6 drenge i bussen, så begyndte vi at lave stemmer og lave sådan nogle små ting, vi sagde i historien og sådan noget. Og det tænkte jeg synes var ret sjovt. Og det var også sådan, at nogle af historierne gik jeg og huskede bagefter. Er du glad? Ja, den er heller ikke alt for vigtig, jeg vil ikke tænke på det. Nej, den er meget, meget nuttet. Ja, det er altså. Ja, du kan godt få noget, der er værre, hvis du vil. Det bestemmer du. Og det er mange af de historier her, hvis de kommer ud i dag, så vil bladene jo lukke. Ja. Tænk på Sengkant-filmen, altså. Ja. Hvordan, det var sådan en folkekomedie, og det var jo i alle biografer og sådan noget, og alle de mest populære skuespillere. Jeg kan den en mest bizarre historie om. Nej, det er det lige de mest bizarre hændelser i liv. Min far døde meget ung. Han var 50. Og vi havde sin stor familiebegravelse. Og min mor og far havde været skilt nogle år, så min mors helt nye mand, det var første gang, han blev præsenteret for familien, stod for en masse af de praktiske tiltag. Og han er sådan en, der godt kan lide at gå ud i skoven og kigge på fugle og alt sådan noget lignende. Og han blev så sendt ned og lege en film til de mindste, så de kunne se, mens der var gravøl. Og han gik med og set ham stikker og... Nej. Så han kommer op og sætter, der sidder så 10 unger mellem. Men 4 og 10, der Ej. Bliver sat til, og den bliver bare sat på, så sker der ikke rigtig noget. Der er muligt at stille dig ind. Så 10 minutter senere, der er en af os, der kommer ind med et større børn, og mor! Prøv at høre, hvor er det dejligt at se jer altså. Og det er jo altså sidste show her. Og historien er lidt kortere i dag, end de plejer at være. Så der er rigtig meget tid til snak. Har du screenet? Vil du have den? Nej, jeg tager den. Så det er ikke bare, hvad har vi lært i dag? Nej. Og din vigtigste opgave er ikke at fortælle overgreb. Ja. Vi er over i 100 år.
Yes! Ej! Jeg synes, det var bare på vej. Ej. Ja. Fedt. Så skål alle sammen. Skål. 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 Godt show. Ja, godt show. Godt show. Glæder mig til at være næste. Heldigvis så blev jeg lige præcis færdig med at arbejde med at redigere den sidste vlog, som er i gang med at blive spyttet nu, så jeg kunne nå at se, at Brøndby spiller. Det er meget vigtigt for mig. Det er ikke så vigtigt for dig, Ken? Ikke, nej, ikke fodbold. Nej. Men ellers så havde vi jo en fin dag i går. Det må man sige. En tur til byen, ind til Bremen. For en gang skyld, så kørte vi hver for sig, men det var fordi, at du havde en date med din frue. Ja, jeg havde en date med fruen. Vi var til Toto-koncert, som var en super cool koncert. Det var i Forum med 7.800 mennesker. Og jeg havde jo en fantastisk aften i Bremen, sammen med Lars Hjortøj og Mikke Øgendal og Søren Rarsted og Kim Bilton Last, som læste de mest sjovfulde historier. Det er et meget, meget syret ting, og folk lå flade igen. Så det var alt i alt meget god dag. Og så har vi jo også haft en god dag, hvor vi faktisk også har nået en masse arbejde. Men vi nåede også lige at lave lidt for Lasse Løg af. Men skal vi lige mødes og kigge på, hvor langt der er morgen kom? Ja, lad os gøre. Så nu skal vi snart til at vælge den væk igen. Det bliver sjovt. Og dagen derpå, hvor jeg har været inde og spille smart i en kammerat, som jo var skideskægt. Og nu skal vi gøre. Og så skal vi huske at sige, fordi det har vi ikke sagt de sidste par gange, fordi nu slutter vi nemlig den her lille blog. Kan I huske det der med at abonnere? Abonnere? Abonnere. Det er vigtigt. Det er så vigtigt. Vi er så glade for at fortælle verden om os. Hvis jeg kan lave kaffe på under 10 sekunder, så skal alle abonnere på vores kanal. Ja, alle der ser den skal abonnere, hvis kaffen kan laves på under 10 sekunder.